Come on! Oh my god! Hej, mit navn det er Adam Christian Nielsen Wilfred Petersen, men mine venner de kalder mig Otto, og det er den 6.6.2066. Jeg har fået til opgave at lave det her dagbog mig selv med det her videokamera, hvor jeg fortæller lidt om mig selv og hvordan jeg er, og det er jo ligesom det mest spændende jeg ligesom kunne finde. Jeg er jo så den første, der kommer i skole om morgenen, og det undrer mig altid lidt, at jeg er altid den første. Det undrer mig da også lidt, at alle de er syge hver dag, og der aldrig kommer nogen, inklusive lærerne. Ja, når jeg så er til skolen, der skal jeg jo så på arbejde, og det er sgu dejligt nok at have noget at lave en gang imellem, og udrette noget, så det er sgu skønt. Ja, min mor har altid fortalt mig, at jeg skulle finde noget at holde af, og udfylde hullet. Og derfor har jeg har ikke kunnet finde noget at holde af, men jeg synes, at arbejde her og udfylde huller, det har ligesom givet mening, så det er sgu det, jeg føler for. Ja, så er jeg også begyndt at gå i biffen, og det er eftersom der ikke rigtig nogen længere, der tjekker, når man kommer med billetterne. Så jeg ved virkelig ikke, hvorfor der ikke er det længere, men altså, derfor synes jeg stadigvæk, det er sjovt, at man går i biografen. Hvis man ser på de 10 varmeste år nogensinde, har de alle sammen fundet sted i de sidste 14 år. Det varmeste har været i 2005. Jeg er egentlig interesseret i, om klimaet ikke særlig meget. Det er opreklameret til noget stort, som det egentlig ikke er. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan klima påvirker os mennesker. Jorden har eksisteret i cirka 40 milliarder. Det varmeste har været i 2005. Lie my horse is amazing. Give it a lick now. Shut up, bitch, and get on my horse.